Jeg vil argumentere for binomialfordelingen, som er en matematisk statistisk model. Og formlen for den ses her, som altså... Ja. Og jeg vil argumentere for den via et taleksempel. Så jeg vil begynde med at udregne et eksempel med 4 kast med en terning først, og så derefter sammenligne mine resultater med formlen. Ja. Så i eksemplet har vi det er så 4 kast med en terning. Her er vores n lige med 4, da vi kaster 4 gange. Og p, sandsynligheden, det er altså så en sjettedel, fordi der er en sjettedels sandsynlighed for at få succes, hvilket i dette tilfælde er 6'er. Så jeg starter først med udfaldet 0 6'er. Det skriver man så op sådan, lige med 0, altså 0 6'er på R's plads. Det vil så svare til, at man fik først en ikke-sekser, som man skriver ved 6 med sådan en streg over. Og så skal den næste sekser jo også være ikke-sekser, og det skal de 2 andre også. Her får man så, at en ikke-sekser, det må jo så være 1 minus p, altså 5 sjettedele. Så det er så 5 sjettedele for den første. Det har vi så 4 gange, derfor kan vi så sætte det i fjerde. Yes. Hvis vi så tager det med 1 sekser, så skriver man 1 ind på R's plads. Nu gør vi så det samme, men i dette tilfælde, der kan sekseren, altså den ene sekser, vi har, kan stå på 4 forskellige pladser. Den kan både stå her i begyndelsen, eller den kan stå på anden pladsen, eller på tredje pladsen, eller på fjerde pladsen. Det skriver jeg lige hernede. Yes. Der er altså 4 forskellige muligheder for rækkefølgen. Når man plusser de 2 sammen, eller de 4 sammen, så bruger vi additionsprincippet. Det vil sige, at der er tale om enten eller. Det kan enten være denne rækkefølge, eller denne rækkefølge, eller den rækkefølge, eller den her rækkefølge. Når der er tale om enten eller, så plusser vi. Modsat additionsprincippet vil være multiplikationsprincippet, hvor man ganger sammen. Her er der så tale om både og. Det er så de her seksere, vi ganger sammen inden for hver rækkefølge. Man skal jo både have en sekser her, og en ikke-sekser der, og en ikke-sekser der, og en ikke-sekser der. Så der skal man have alle mulighederne. Yes. Det her, det kan vi så skrive, da uanset om sekseren, uanset den ene seksers placering, vil sandsynligheden for de 4 udfald være de samme. Altså kan vi skrive 4 gange, og så den første er jo sekseren, altså succesen, som så er en sjettedel, og så gange de 3 ikke-seksere, det vil sige 5 sjettedele i tredje. Ja. Nu vil jeg så indsætte i formlen, og så sammenligne dette resultat med det, jeg får fra formlen.
Hvis vi indsætter i formlen, så skriver vi først px er lig med i dette tilfælde 1, fordi vi skulle have 1 sekser. Det er så er lig med k, og det var så 4, som er vores n, gange 1. 4,1. Så gange p, som var en sjettedel, opløftet i r, altså 1. Og så gange med 1 minus p, altså en sjettedel, opløftet i n4 minus r1. Yes. Det kan vi så lige simplificere lidt her. Så der står k4,1 gange, så kan vi jo bare skrive 1 sjettedel, for når det bare er 1, så er det bare 1 sjettedel. Og så det der, det er så vores 5 sjettedel, som så er opløftet i tredje. Nu vil jeg lige regne det her tal ud. Det gør vi ved at bruge formlen for binomialkoefficienten. Så vi skriver 4 fakultet over 1 fakultet gange 4 minus 1 fakultet. Og når man udregner den, bliver det 4. Så derfor kan vi så, hvis det her tal ud, og i stedet skrive 4. Nu står der altså her det samme, som der gjorde før. 4 gange en sjettedel gange 5 sjettedel i tredje. Altså må binomialfordelingen passe.